Det er det så bevis til sætning 362. Der har vi den her sætning, hvor vi har arealet, og så kan vi så ved hjælp af 2 sider og en vinkel regne arealet ud. Ja, det vi så skal bruge, det er højden, og den kan vi så finde ved hjælp af den her formel. Og så for at få den rette vinkel, tegner vi en ekstra trekant udenfor, og den rette vinkel. Yes. Så hvis vi nu skulle finde højden, så kan vi, det er så den modstående til vinkel A. Og så kan vi så skrive den op til den her, som så vil få C her, divideret med B. Og den kan vi så skrive om til sinus til vinkel A gange med B er lige med højden. Så det er egentlig udgangspunktet. Yes, så for at finde arealet, så skal vi bruge den helt grundlæggende formel for et areal af en trekant, hvor vi har en halv gange højde gange grundlinje. Og der har vi jo alle de her former for højder, så vi kan skrive en halv gange den her, som er sinus til A gange B. Gange B gange med, ja, så der vil så være den her højde gange med C, så vi har den, og så kan vi også skrive det op som en halv gange sinus til B gange med A, som står heroppe, og så gange med C, som er grundlinjen. Og så har vi så den sidste, som vil være det vil så være HA en halv gange HA gange A i det her tilfælde, som vi så kan skrive om til en halv gange sinus til C gange med B, som vil være den her højde gange med grundlinjen A. Og så ligner de her tre mere eller mindre de her tre her. Yes. Så vi kan skrive højden op, så vi kan skrive den her højde op på den her måde, som jeg lige viste før. Sinus til A gange B. Men man kan også godt skrive den op som sinus til B gange A. Så har vi så den her højde, der hedder højde A, som vi så kan skrive op som sinus til C gange med B. Yes. Ja, nej.